Kvindesmeden, den blev oprettet for mange år tilbage, allerede tilbage i 83, hvor de mænd og dage, der var nogle kvinder, der arbejdede her sammen med mændene i hele det her lokale, som var smedje, og så kom de op og toppes. Og så flyttede pigerne over i værkstedet, eller i bygningen ved siden af, og lavede en kvindesmedje. Og den har vi ligesom kørt videre. Vi havde sådan set fuldstændig frie hænder, Gitte og Dorte og mig, som startede nogenlunde samtidig kvindesmeden til egentlig og førte det i den retning, vi havde lyst til. Og det gjorde vi så, og vi lod os så momsregistrere, og det er snart 15 år siden, vi gjorde det. Og så har vi sådan set bare kørt derudad lige siden og bygget kvindesmeden op til det der i dag. For uden vores udmærkede smedeværksted, som ligger nede i baggrunden her, når man kommer ind, så har vi jo vores lille butik og udstilling, som jo er, kan man sige, sådan en præsentation af, hvem vi er og hvad vi kan her. Og vi synes jo selv, vi er pisse gode til at indrette. Altså det må man godt have lov at sige. Og derfor har vi jo så også en butik, der er fyldt med vores egne ting, men også en masse andre ting, som vi synes passer godt til det. Jeg arbejder normalt i det sociale regi, Rudolf Steiner-pædagog og rytmikpædagog, og arbejder med unge arbejdsløse og psykisk handicappede og sådan nogle ting der. Og troede, jeg skulle gøre det resten af mit liv. Og så havde en veninde, som skulle rejse til Indien, og så var hun over i den der gamle kvindesmedje, som jeg dårligt anede eksisterede. Det interesserede mig ikke en døjt, og jern og sådan nogle ting interesserede mig ikke en døjt. Så jeg vidste dårligt, den var der, den der kvindesmedje. Men så sagde jeg, for jeg var arbejdsløs lige på det tidspunkt, og så sagde jeg, okay, det kunne måske være meget sjovt at prøve. Og så gik jeg med op og begyndte at arbejde, og så tog hun til Indien og hende den anden pige, der hed Birgitte, der arbejdede, der var blevet gravid, så hun måtte ikke svejse. Så lige pludselig så stod jeg, hang jeg lige på den, og learning by doing for fuld skrue derudaf, og så blev jeg helt vildt bidt af det, og så er det bare kørt slag i slag siden. Jeg arbejdede sammen med Gitte. På den måde så begyndte jeg at komme rigtig meget herude i Christiania. Det gjorde jeg også før, men nu var det ligesom sådan en anden indfaldsvinkel, fordi Gitte boede herude. Så ringede hun til mig en dag, da der var gået et par uger, så siger hun, Dorte, der er altså sket noget mærkeligt. Jeg gik forbi kvindesmeden en dag, og så var der en af pigerne, der stak hovedet ud og spurgte, hey, kunne du ikke tænke dig at arbejde lidt i kvindesmeden? Og så har hun sagt, hvorfor skulle jeg dog det? Altså, hvorfor skulle jeg blive smed? Og så var hun alligevel, så var hun gået ind og havde kigget lidt rundt, og var alligevel blevet sådan lidt, nå, det, hvorfor ikke? Og så var hun så startet, og så sagde hun, Dorte, det er simpelthen for fedt. Du bliver nødt til at komme. Det var faktisk Gitte, som er her nu, som så er helt andre årsager, at komme ind i kvindesmeden og begyndte at lave noget her. Og så havde hun så hørt, at jeg havde taget svejsekurser på Bornholm, så de ringede over og spurgte, om jeg ikke havde lyst til at komme og være med til Tivolis første julemarked. Og det ville jeg gerne, og så var vi ligesom, så var vi i gang. Ja, så har vi 10 meter. Men prøv lige at høre, vi står jo også ligesom ude i rummet. Vi behøver selvfølgelig ikke at have en 10 meter væg lige frem, vel? Nej. Eller hvad? Men vi har 10 meter, hvis vi vil have det, og det kan være ude fra rummet. Men ved du, hvordan lokalerne ser ud? Der er et slot. Ja. Og der er mange lokaler. Der er højt til loftet. Der er 2 etager og højt til loftet. 5 meter til loftet. Og så hvis du kan nå det, kan du godt lave en ret høj skulptur, faktisk. Ja. Så spørgsmålet er, hvor mange værker vi skal have. De her blade er guld. Ej, det er det. Det er rent guld, det her. Og
Nej, men de, hvad hedder det, de bliver klippet ud fra en kobberplade, og så skærer jeg dem ud med en saks dernede, der larmer, en elektrisk saks, green. Og så bliver de lige præget på den der lille sikkemaskine derovre. Bliver de lige præget, så de får en rille. Og så bliver de lige slebet på bondsliberen, sådan så de bliver lækre. Og så bliver de lige banket lidt, så de får lidt form. Og så bliver de løjet på en lille stilk. Og så bliver de svejst på en lille kvist. Så det er en længere proces at lave et flad, eller lave en lille kvist, som så kommer på træet. Ja. Pindsmeden kan jo gå i ufattelig mange retninger. Vi kan jo bare blive også tre piger her, men nu dem, der sådan er rundt om os og praktikanter og sådan noget, og lave de ting, vi gør, og stadigvæk have hjernet rigtig meget i hænderne. Man kan også udvide det med forretning og et ekstra smedeværksted og sætte endnu mere i gang og have endnu flere ansatte, og så vil man nok opleve ret hurtigt, at jeg for eksempel ikke står og laver særlig meget jern længere. Og det sted er slet ikke i mit liv. Efter 17 år endnu har jeg det bestemt ikke sådan, at jeg har lyst til bare at være business-kvinde. Jeg har egentlig rigtig meget stadigvæk lyst til at stå og lave designs og modeller og skulpturer og kunst og sådan noget. Den eneste tanke, jeg nogle gange har, det er alle de her ekstremt fantastiske, søde praktikanter, vi har haft igennem året, som stadigvæk står og banker på og godt kunne tænke sig en ansættelse. Og det har vi slet ikke mulighed for med de kvadratmeter, vi har her. Så hvis man skulle det, så skulle man lave det på en større måde, ikke? Jeg kunne godt tænke mig for eksempel at være med til at være lidt mere samfundsbevidst og for eksempel at lave en produktionsvirksomhed, fordi efterhånden så har vi oplært rigtig mange unge piger i den her smedje, som helt vildt gerne vil noget mere. Og der kunne det jo være skægt at lave en produktionsvirksomhed for eksempel. Og vi har udviklet helt utrolig mange skønne designs i den her smedje her, som kunne være meget oplagte at sætte i en form for produktion. Og da der mangler rigtig mange arbejdspladser i Danmark, og der er rigtig mange, der har brug for at få praktikpladser og lærepladser osv., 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 synes jeg, det vil være oplagt at lave nogle produktionsvirksomhed. Som vi siger i Kvindesmeden, hvad skal man være, når man bliver stor, ikke? Altså. Og det er ikke noget med bare kun at være stor, det er, at vi skal blive ved med at udvikle os hele livet, for det er sjovt, ikke? Det var der faktisk en håndværker, der sagde til mig engang. En bådbygger, han sagde, at det, der er det aller mest vigtige med at være håndværker, det er, at man dybest set lærer noget nyt hver dag. Den dag, at man synes, at nu kan man det hele, og man har lavet sine ultimative ting, så er man færdig som håndværker. Så vil der være nogle ting, der vil have nogle andre interesser. Så hver dag skal man lære noget nyt, og det gør jeg stadigvæk. Jeg synes stadigvæk, det er interessant, når der kommer nogen ind her. Altså, der kommer jo alle mulige smede og folk forbi og sådan noget, som har en god idé til, hvordan jeg kan gøre mit arbejde bedre. Det synes jeg er helt fantastisk, fordi det er at blive ved med at udvikle. Det er livet. Og det skal Kvindesmeden også.